Hvad er det, du venter på, Anne? Åbn dine gaver. Åh, hvor er den fin. Når du skriver... Hvem skriver du så egentlig til? Til mig selv, selvfølgelig. Jeg tænker, at mit dagbog er som en pige. En bedste ven. Hun skal hedde Kitty. Kitty? Det lyder godt. Kom ned, Anne. Jeg venter på dig. Er han en dreng fra klassen? Selvfølgelig. Hvem taler du med, Anne? Indtil for et år siden var alle forelskede i mig. Dem alle sammen? Det hele var så vidunderligt. Men så ændrede alt sig. Vi flygter. De sagde til alle, at vi var skyld i alle verdens problemer. Den her hemmelige lejlighed bliver fra nu af vores skjulested. For hvert menneske, vi byder velkommen, er der gode chancer for, at vi redder et liv. Du kan bruge alle de her personer i dit hoved. Og lad dem udkæmpe din krig for dig. Den unge dame her, der hedder Kitty, leder efter Anne Frank. Har I set hende? Anne skrev ikke sin dagbog, før de skulle tilbede hende. Det, der er vigtigt... Ind i bilen. Gør alt, hvad du kan. For at redde bare ét eneste menneske fra smerte. Bare én sjæl. Hvad ser du, Peter? Jeg ser de allieredes her. De kommer for at befri os og dig. Jeg kan se engle, Peter.